Hej, vi er til begravelse hos Anne-Marie Vandelund. Hun har været missionær her i Tanzania i 1967, så hun har været her rigtig mange år. Og i virkeligheden er begravelse en seriøs sørgelig begivenhed, og det er det selvfølgelig også på sin vis her, ingen tvivl om det, fordi hun har haft stor betydning for området. Men der er heller ingen tvivl om, at det er en dag fuld af taknemmelighed. Taknemmelighed over det arbejde, hun har fået lov at stå i kirken. Og det får mig til at tænke på jer i Abildgaard. Markeds gruppe, jer frivillige, som har arbejdet med Abildgaard Marked. I har et jubilæum i år. 25 år har I trofast arbejdet med at samle penge ind til Danmarks Arbejde. Noget af det, som penge er gået til, er jo uddannelse af kvinder. Det er et stort kvindekor herover søen, og det er fra den kirke, som Anne-Marie er kommet i og været en trofast medlem og inspirator. Ingen tvivl om det, også til de her mennesker. Og sådan er det. I har været med til at gøre det muligt, at vi har kunne uddanne evangelister og præster. I har gjort det muligt, at vi kunne sende missionærer ud og leve sammen med mennesker herude. Det har stor betydning. I har udvist trofasthed i over 25 år, og Anne-Marie har været hernede i over 50 år. Jeg håber, I holder ved rigtig mange år, som I er. Vi har gjort det med hinanden. Der er ikke nogen i Abildgaard, der til alene æren. Anne-Marie har været til alene æren, at vi arbejder med, har stået i. Men det er noget, vi gør sammen, og tak for jeres indsats. Vi ses, Anne-Marie, lavet dig en udsendt til arbejde i Karakka. Her fra Cambodja vil vi gerne sende en lille hilsen og sige et stort tillykke med jeres jubilæum for kirkemarkedet. Jeres engagement har gennem årene betydet rigtig meget for os, både for mit arbejde med at efteruddanne præster og for den lille kirke Abundant Life Church, som ligger i det sydøstlige Cambodja. Jeres støtte har gjort det muligt for dem at lønne og ansætte en præst, som både prædiker om søndagen, tager ud til små husmenigheder i omegnen, han drager omsorg for unge studerende i kirkens kollegium, samt løser mange andre opgaver. Vi håber, at jeres engagement og virketrang må fortsætte rigtig mange år endnu, både til gavn for kirker i Cambodja og rundt omkring i verden. I ønskes alt godt og Guds velsignelse. Beloved friends of Abildgaard congregation, greetings. As your teammates in the mission work in Prishadap Previn province, Cambodia, from 1999 to 2013, we would like to congratulate you as you celebrate Abildgaard Market's 25th year anniversary today. With your financial support from the proceeds of your church markets, we enjoyed working in Cambodia for 15 years through mission. Some of you have even visited us in Cambodia, and we in return have visited you in Abildgaard. Those events are important parts of our history. As we retired and left Cambodia in November 2013, we were reassured since there were people to take over the work. They were sent to Phnom Penh Bible School, courtesy of Abildgaard Markets Fund. Now one of them is shepherding Abundant Life Church, and one of them is manager of the Family and Student Transformation Project under Dan Mission. These were all possible
due to your spiritual and financial support. Again, congratulations, and through your efforts, may more people be blessed to work in God's mission. God bless us all.